Det her det er min PlayStation 3, som der er blevet udsat for lidt hårdhændet behandling af min lille dreng. Så derfor så er harddisken gået i stykker. Da jeg ikke lige kunne finde nogen bong på den for at sende den ind til reparation, så blev det til at i samråd med Sena fra Gamerslam, så fandt jeg en harddisk, som jeg skal erstatte den gamle med. Jeg har fået en pakke i dag, hvor den er i, altså Horten, så den åbner jeg lige. Jeg vil lige kigge, hvad der er i. Der er der noget plastik og en følgeseddel. Og det er en, jeg ved ikke om man kan se det, om den stiller skarpt, det gør den ikke. Men der står der en 2,5 tom SATA, 250 GB WD Scorpio Blue 8 MB 5400 rounds per minute harddisk. Og den kostede, jeg tror det var 330 eller sådan noget. Jeg kan se, om vi kan få noget her. Wow. Så en lille svend her. Ja, så når jeg så godt. Der var noget i pakken. Så lad os se, om vi kan få åbnet den her. Det man skal bruge, har jeg kigget mig til, er sådan en fladnæset en her til at løfte ud her på. Ja, så fik man da lige knust den i 1000 stykker. Nej, den gik. I videoen på nettet, der så det lidt mere gørligt ud. Og det virker heldigvis super. En lille en af slagsen, som man nok skal huske at holde øje med, man ikke får smidt væk. Og så sidder der et eller andet her, som jeg ikke lige kan gennemskue. Aha. Den her skulle man altså høve lidt ud i og løfte op til venstre, hvilket ikke er den her model, jeg har siddet og kigget på nettet, hvor der sad sådan en lille flap i stedet for. Her der var det den her, jeg piller ved her. Den kan køne ud, og ud kommer den defekte harddisk. En Fujitsu. Kan man ikke kan se, hvor mit kamera ikke er så fantastisk. Som er en 80 GB. Er der noget andet interessant? Må ikke også den kører på 5400? Det er utroligt, sådan nogle briller de ikke kan gøre for en. Nå. Men i hvert fald sidder der, som jeg har set på nettet også, nogle skruer der og der, og på den anden side der og der. Så lad os prøve at få skruet dem løs. 4 små skruer og et dybt kig ind i det forbudte sted. Så skulle jeg fjerne den her harddisk, og den sidder der er åben i den ene side, lukker den anden. Så den er lige til at slide ud her. Så den kan jeg ikke bruge sådan noget. Så skal jeg lige pakke den nye ud. Den må sgu sidde. Ja.
Jeg skal den her vej ind. Hvis man kigger på korsen, hvor lukningen er heroppe på min tommelfinger. Det passer meget godt. Så skal vi bare have skruen i igen. Vælge at genetablere igen. Så nu skulle den sidde der. Så derfor blev jeg ligesom nødt til at få fikset det, fordi jeg kan jo ikke rigtig på min PlayStation, og jeg ikke kan gøre noget. Så nu sidder der altså et nyt drive i. 250 GB i forhold til 80 GB, som sad i den gamle. Så nu skal vi bare sætte det i. Og nu vil vi se, om vi får udlagt et eller andet ved det. Det er, man bare skal trykke. Nu kan den i hvert fald ikke komme længere. Og så har jeg heldigvis ikke fået smidt den lille blå skrue væk, som det skal sidde her. Yes. Som fod i hose går den i. Og skal vi lige sætte den her på. Men nu er det jo ikke fordi, at jeg er så... Klik. Den var der. Ja, og så er vi tilbage. Nu med HDMI-stik. Det den siger, det er, at systemsoftware kan ikke køres korrekt. Tryk på PS-knappen for at prøve at genstarte systemet. Så frem systemet ikke kan genstartes på denne måde, skal du reformatere harddiskens systempartition og geninstallere systemets software. Forbinde lagringsmedie, som indeholder opdateringsdata af version 3.21 eller nyere. Tryk på Start Select knapperne samtidig. For metoder at indhente opdateringsdata på henvises venligst til Sony Corporation Europes website for din region. Ja, så er jeg tilbage og har downloadet en update via PlayStations hjemmeside, som fyldte 166 MB. Og det var altså så snu, så jeg satte min PlayStation rigtig dumt sted. Prøv lige. Kliks. Og vi skal stadig trykke Start og Select, så det gør vi. Så. Tjekker. Venligst. Harddiskens systempartition vil blive formateret. Under formateringen kan alle data på harddisken blive slettet. For at formatere, tryk og hold Start og Select knapperne samtidig i mindst 5 sekunder. Hvis du formaterer, kan du ikke gå tilbage til den tidligere version på harddisken. Peace out brother, I'm going all in. Start Select mindst 5 sekunder. Det gør vi. Hvad siger den så? Tjekker, men venligst. Nå. Formatere. Sluk venligst ikke fra systemet og fjern venligst ikke lagringsmedia. Efter formatering er gennemført, vil systemet genstarte installation af systemsoftwaren vil begynde. Så langt så godt. Ja. Og man kan jo se, at der rent faktisk sker noget, så det er jo dejligt. Det er jo, kan man jo tit være i tvivl om, når man gør noget på PlayStation, der kræver den mindste update, så er man jo tit i tvivl om ens maskine eller fjernsyn er brændt sammen, fordi det går som regel lidt langsomt. Men det er ventetiden værd. Nå. PS3 System Software version 3.30. Tryk på PS-knappen. Brug den trådløse controller. Nå, den. Jamen det gør jeg. Tjekker for opdateringsdata. Vent venligst. Og det skal sige, at jeg har smidt et LAN-kabel i. Så den kører ikke på trådløs. Det ved jeg egentlig ikke, om den gør per automatik, men den er i hvert fald til slut internettet. Nu må vi se, om den kører trådløst eller ej. Så er der en brugeraftale fra 10. december 2009. Der står garanteret helt meget spændende i, men det har jeg ingen intention om at læse. Jeg accepterer det blindt. Så står der, sluk venligst ikke fra systemet, mens der opdateres. Hvis du gør det, kan du muligvis ikke genstarte PS3-systemet. Når du først er begyndt opdateringen, kan du ikke gå tilbage til den tidligere version af systemets software. Tryk på X-knappen for at begynde opdateringen. Will do. Installere. Sluk venligst ikke fra systemet. Efter installeringen er gennemført, vil systemet automatisk genstarte.
Ja. Det går så. Ikke så hurtigt, men det går der fremad. Jaha. Vi holder lige pause, det er der ingen grund til, så filmer det her. Select a language. Skulle vi ikke tage tysk bare for... Nej, vi tager dansk. Dansk. En tilgængelig HDMI-enhed blevet fundet. Ønsker du at benytte video og audio ved hjælp af HDMI? Ja, det er allerede. Well, look and behold. Yay! Det vil sige, det virker. Perfekt.